Fra den dybere visdom i amerikansk og europæisk økonomi til kontroversiel forskning i menneskelig intelligens. For findes der andre forklaringer på forskellige befolkningers forskellige IQ-kvotienter, udover alle de sædvanlige forklaringer med arv og miljø, kulturel og økonomisk baggrund? Findes der også etnisk begrundede forklaringer? Er der faktisk forskel på, om man er sort eller hvid? Nazisterne var overbevist om det, men også andre troede dengang i 30'erne og 40'erne på den hvide races overlegenhed. På universiteter i Europa og USA forklarede man menneskelig adfærd eller samfundsudviklinger i fremmede lande med biologi og race. Med nazismens fald blev den form for raceforskning dog dybt kontroversiel. Men selvom det ikke fører til akademisk anerkendelse, så forskes der dog også i dag i intelligensforskelle mellem forskellige racer. Amerikanske forskere har for eksempel lavet flere undersøgelser, der viser, at hvide amerikanere i intelligenstest er klogere end sorte amerikanere, selv når man tager højde for kultur og for socioøkonomiske forklaringer som indkomst og uddannelse. Den britiske forsker i psykologi Richard Lynn har intelligenstestet mere end 800.000 personer, og resultatet af den store undersøgelse er vist på verdenskortet her. Højst er intelligensen i den nordøstlige ende af verden hos folk med kinesisk, koreansk eller japansk baggrund. Herefter følger europæerne, mens indianere, sydasiater og folk fra Mellemøsten klarer sig bedre end sorte afrikanere og indfødte australier, der altså er de mindst kloge i intelligenstestene. Ja, velkommen Lone Frank. Du er videnskabsjournalist på Weekendavisen, hvor du har beskæftiget dig med og beskrevet den her form for intelligensforskning. Det bliver kaldt ond forskning. Er du enig? Altså nej, jeg vil sige, forskning er forskning, og fakta er fakta. Om de bliver brugt ondt eller godt, det har sådan set ikke noget med forskning selv at gøre. Men selvfølgelig kan man godt forstå, at man kalder sådan noget forskning ond forskning. For stuerent er det i hvert fald ikke. Det er ikke rigtig stuerent. Altså så snart det kommer til noget forskning, der ligesom tyder på, at der er nogle biologiske forskelle på grupper af mennesker, så er det, den er meget, meget upopulær. Og hvorfor så det? Jamen, det kan man jo selvfølgelig godt forstå i lyset af, at der står ligesom 2. verdenskrig hen over det på en eller anden måde. Ikke? Fordi vi har, kan man sige, tiden før 2. verdenskrig, hvor man jo talte ugenert om altså undermennesker, ikke? Nogen, der var mindre værd end andre, på grund af et eller andet. Og det kunne så være hudfarve, det kunne være et eller andet kendetegn. Så får man 2. verdenskrig, hvor altså, man har et Ragnarok, man har udryddelseslejre osv. osv. Og så kommer man på den anden side af 2. verdenskrig, så har man FN og UNESCO specielt, der bliver sat i verden for simpelthen at, kan man sige, lave et menneskesyn til os, som hedder alle er lige. Og så skal videnskaben selvfølgelig også, om man sige, passes ind, sådan at den ikke på en eller anden måde antyder, at vi er forskellige på nogle områder, hvor vi ikke kan lide at være det. Men hvis man har sagt, at der er biologiske forskelle, så har man nærmest erklæret sig selv som racister. Hvis man er forsker, så er det ikke karrierefremmende. Det er det bestemt ikke. Altså, og de bliver også, når deres forskning bliver angrebet, er det altid også med en sådan en, du ved, man siger, jamen den og den er jo også racist, så derfor laver han den her type forskning. Ikke? Men selvom det så forholder sig sådan, så forskes der jo ude, og du har fulgt resultaterne. Prøv at fortælle. Eller jeg har kigget på nogle af dem. Jeg synes for eksempel, det var interessant at opdage, at der i dag i Holland sidder forskere, blandt andet Jan ten Eijnhaus, som en af dem hedder, som laver forskning i jamen, forskellige indvandrergrupper. Hvordan ser det ud med deres intelligens, deres kapaciteter for forskellige ting? Og hvordan ser det ud i første generation, anden generation osv. osv. Og det er jo sådan en forskning, man umiddelbart vil slå sig for munden og sige, kan man godt det? Kan man egentlig godt det? Og noget af det, han så har lavet, er, at han har kigget på for eksempel grupper som marokkanske indvandrere, som man har en del af, indvandrere fra Molukkerne, som man har en del af, hvor man kan se, at jamen, det ser ud som om, og det er altså, vi snakker om tusindvis af skolebørn her, det er ikke en sample på 3 eller 5, det er tusindvis af skolebørn, 10.000, hvor man ser på første generation, jamen der er en ret stor gennemsnits-IQ-forskel på den hvide hollandske befolkning og indvandrergruppen, sådan at marokkanerne for eksempel ligger på 84 i gennemsnits-IQ. Og hollænderne ligger på 100, altså de hvide hollændere. I anden generation ser det ud til, jamen, så har man fået en miljøeffekt, der gør, så man er oppe på 88, men ikke 100. Og det hele, kan man sige, knytter jo an til en meget ældre forskning, som var det, der satte hele balladen om IQ-forskning i gang. Ja, der er foretaget store amerikanske studier, der er foretaget rigtig mange studier over hele verden. Ikke? Men det, der satte gang i balladen, var en bog, der hed The Bell Curve, som kom i 94, Murray og Herrnstein. 2 forskere, amerikanere, som egentlig faktisk bruger den her bog til at råbe vagt i gevær og sige
til amerikanerne, der ved at ske noget herovre, der ved at skabes et svælg mellem, om man så sige, en kognitiv elite, sådan nogle høj-IQ-mennesker, ikke? Sådan nogle, som sidder og debatterer i tv og den slags. Og så en underklasse af folk, og vi må gøre noget, vi må finde ud af, hvad vi skal gøre ved det. Nogle af de data, de så lægger frem, og det er det, der gør bogen så kontroversiel, er så, at man tilsyneladende kan se forskel på etniske grupper, altså racegrupper. Det ser ud som om, at de sorte amerikanere ligger sådan i bunden med en gennemsnits-IQ på 85. Så har du latinoer ovenpå, som ligger mellem de der 85, og så den hvide befolkning, som ligger på 100, og så har du nogle asiater, som ligger på 105-110, sammen med nogle ashkenazi-jøder. Men hvordan kan man skelne her? Altså, hvordan kan man vide, at det ikke er deres barndom, deres opdragelse, økonomi, sociale ting? Det er selvfølgelig det, man diskuterer, fordi at, der er ikke rigtig nogen, der sætter sådan det store spørgsmålstegn ved, at der er de her forskelle. Altså, man kan måle dem. Nogle er klogere end andre. Og man kan måle dem over overvis. Det er ikke bare sådan en enkelt måling, man kan se det på. Så skændes forskerne selvfølgelig om, jamen, hvad er årsagen? Altså, der er nogen, der siger, jamen, det er højst sandsynligt fortrinsvis genetisk, fordi IQ er en egenskab, der faktisk er 60-80% arvelig, med mindre, at man er ude i, at man har sådan noget med underernæring og ting og sager, som jo er en miljøeffekt, der gør meget, meget stor skade på ens IQ. Okay, så du har den her gruppe, der siger, at det er fortrinsvis genetisk. Så har du nogen, som siger, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Om så må sige, mange af dem gør af ideologiske grunde, siger, det kan simpelthen ikke passe. Der må være noget med, at det er fattigdom, der gør det, det er racisme, det er et eller andet end den der biologiske ting, der gør det. Men når du lægger alle indicierne sammen, fordi der er ikke selvfølgelig, du har ikke, en undersøgelse, hvor du kan gå ind og slå fast, ja, det er genetisk, fordi vi kender faktisk ikke generne bag IQ. Men du har en masse indicier, der ser ud til, at der er et biologisk grundlag for nogle af de her forskelle. Og hvis det nu er rigtigt, hvad skal man overhovedet bruge den viden til? Det er jo så selvfølgelig spørgsmålet. Det er der, nogen siger, jamen, det kan kun føre til, den her onde forskning kan kun føre til, racisme, øget racisme i samfundet, øget diskrimination over for grupper osv., hvor man også kunne vende om og sige, jamen det måske virkelig peger på. Altså, det vigtige er jo ikke, hvad de her forskellige grupper, du kan skille ud, har i gennemsnits-IQ. Det vigtige er, at man som samfund måske erkender, at der er noget, der hedder individuelle IQ-forskelle. Vi er ikke alle sammen født ens. Det vil vi aldrig nogensinde blive. Og vi står jo for eksempel i dag med et samfund herhjemme, hvor man siger, det er en politisk beslutning, at 95% af en årgang skal have en ungdomsuddannelse. Det siger man uden at tænke over, at hvis du kigger på den her normalfordeling af menneskers IQ, så kan du ikke gøre noget ved den. Du kan ikke bare flytte alle op omkring de 100. Så det vil sige alle, og det vil sige 95%, kan nok ikke klare en ungdomsuddannelse i dag. Og så må man jo finde ud af som samfund, hvordan får vi lavet det sådan, at dem, der er nede i den her ende, faktisk kan være med og kan få et job og kan få ordentlig sundhedspleje osv., så kan følge med i samfundet. Som jeg sagde i begyndelsen, så er du videnskabsjournalist, du følger det her område, du beskriver, du forsker ikke selv. Men hvad er din holdning til det? Jamen, min holdning til forskning som sådan er, at det i udgangspunktet er en dårlig idé at lægge ideologiske begrænsninger ned over, hvad man må forske i. Altså det er selvfølgelig, man kan sige, grundlæggende er forskningsfrihed, mener jeg, et gode. Fordi du ved ikke på forhånd, hvad der kommer ud af det. Det, der kunne komme ud af sådan en forskning her, det kunne jo også være, at man begyndte at forske alvorligt i, jamen, hvis vi siger, og hvis vi erkender, at IQ er 60-80% arveligt, så er der altså stadigvæk en stor del miljø. Og den kan vi måske begynde at rode i at finde ud af, jamen, hvad gør vi så for at, trække al den IQ ud af folk, vi kan, for at få enhver generation gjort, så gode som muligt, give dem så gode betingelser som overhovedet muligt. Det kunne jo være en forskning, der kunne komme ud af det her, i stedet for, at man lægger låg på og siger, vi er ideologisk set ens, så derfor må vi ikke forske. For under anden omstændighed er det provokerende forskning. Lone Frank, tak fordi du